senere. Det kom hen senere. Jeg kan bare lægge det hele over. Jeg har lavet 2 film allerede. Har du lavet 2 film? Ja, 2 det så lige at komme med, og så det der kører 2 ordentligt også. Ja. Kasper, kan du huske den der film, du er ved at lave? Læg den også i Anders' computer. Så har han også noget at se på. Ja, jeg lægger over på YouTube, inde på min bror og så. Okay. Så henter vi den derinde fra. Det kan kun... Jeg kan ikke downloade den ned. Nå, okay. Det kan bare ligge derinde. Der kommer en lastbil dernede. Det er Tanja. Lige foran dig. Hvad er det for en lastbil? Okay. Og jeg bare tænker, at vi skal stå her på stationen hele turen. Akser er du på den? Du kan bare trykke på pause, og så indtil der kommer en 2, så trykker du start igen. I stedet for at du står midten sådan der. Ja, vi skal nå på det hele med. Der er masser af hukommelse på. Jeg har jo 14 GB ledigt. Årsagen til, at jeg siger det, det er, fordi jeg ved ikke, hvornår der kommer en tur mere. Det gør der om en halv time. Hvad er jo gået på den? Skal jeg gå helt ud til spidsen? Ja, vi kan godt gå derud og... Ja, det skal jeg. Det kan være, at det lige holder en lille pause. Det kan være, at der er et signal, der siger stop. Det er jo med nedad. Hvad er det? Der kan jeg bare lægge det over internettet.
alt hvad der optager, det ligger over internet ind på YouTube. Ja. Det kan jeg lige så godt gøre. Du må gå helt hen til skiltet. Så må du gå hen til. Det har du lov til. Så siger fortæl mig, hvad skiltet fortæller. Ja, det giver bare advarselstegn for strøm. Det betyder, at man må ikke gå længere. Du kan se, der er en mand, og så er der en streg over til stop. Ja, ja. Hvad betyder det her skilt, Anders? Hvad betyder det her skilt, Anders? Hvad betyder det, tror du? Hvad? Hvad betyder skiltet? Hvad betyder skiltet? Hvad betyder det? Det betyder stop. Du må ikke gå længere end dertil. Vi kan faktisk gå helt over på spor. På det andet spor, hvis man vil. Nej, du skal ikke derud. Nej, nu må vi Jo, gå men jo. derud. Vi må godt gå over sporet. Nej, det må man ikke. Det er så forbudt. Fordi der er sådan en undergrund, hvor man Det kan er gå kun her, vi må være. Hvis du skal over på den anden side, så skal du gå under neden. Ja, hvad hvis der så ikke er nogen trapper? Hvad? Jamen, det er forbudt. Det er der, det ved jeg da. Det er så forbudt. Hvis vi nu går lidt opad her, så kan der være, at vi kan se toget komme. Er I med til det? Fordi vi skal passe på ham, der står op og fryser. Jeg er fra et tog. Skal vi lige have et lille impulskøb? Ja, nu kommer der et tog, faktisk. 50'er. Det ikke er løgn. Så, nu kigger vi. Er det egentlig IC3? Ja. Og jeg optager stadig endnu. Man kan tage lighter. Det var jo ordentligt. Så er der børnene for små. Det var jo ordentligt. Ja, det er lige hvad det var. Ja, hvor vi lagt her bagefter, Anders. Det er lagt ind på YouTube. Der er 3 nye film.